Københavns nyeste kvarter, Ørestaden, er tænkt som en moderne udgave af Frederiksstaden. En helt ny by opført på bar mark. Og hvor intet er alt muligt, så midt på fælleden er der rig mulighed for at udvikle nye former for arkitektur. Med VM-husene har vi tegnet et tredimensionelt puslespil af lejligheder, og med Boligbjerget har vi bygget en menneskeskabt skråning af villahaver. Og for nylig blev vi bedt om at tegne et nyt hus, eller snarere 2 nye huse, nemlig en kæmpe karré og et lille tårn. Her har vi Amager Fælled, som er det her kolossale grønne område midt i København, som er dobbelt så stort som Dyrehaven. Og Københavns Havn kommer her, som strækker sig hele vejen fra Kongelunden, hele vejen ind igennem byen og op til Nordhavnen. Ørestaden ligger så som det her langstrakte slips langs med metroen, som forbinder hele Indre By ud til Amager Fælled. Og her for enden af Ørestaden ligger vores grund i den her nye bydel, som skal være sådan en form for moderne udgave af Frederiksstaden. Hvis vi prøver ligesom at zoome mere ind på den, så er vores opgave simpelthen i den her karré at tegne 500 boliger og 400 arbejdspladser. Midt på karréen skal der stå et lille tårn. Nabobygningen er et kontorhus. Og frem for at være vokset sammen ved hoften med et andet hus, foreslår vi en urban celledeling ved at rive de 2 karréer fra hinanden og i samme hug for ære bydelen en ny plads. Hvis vi prøver ligesom at kigge nærmere på den plads, der opstår, så sker der det, at i det sekund, at karréen forsvinder under fødderne på tårnet, så dumper fødderne ned og står lige pludselig midt på den her plads. Og så i stedet for at være sådan en form for underlig appendix på skuldrene af vores egen karré, så bliver det til sådan en fritstående campanile. Lidt som man kender det fra kirketårnet ved Markuspladsen i Venedig. Altså sådan en monolit omgivet af byrum på alle sider. Og eftersom det skal være sådan et københavnsk tårn, som man kender det fra de her traditionelle tårne og spir, vi har i København, så skal det ikke være sådan en stor skyskraber, men det skal være sådan et højt, slankt tårn. Det skal være så slankt, at det faktisk har et fodaftryk på kun 160 kvadratmeter, som svarer til et almindeligt parcelhus. Men vel at mærke et parcelhus i 16 etager. Proportionerne er også lagt fast. Det skal være 10 gange 16 meter, henvendt mod syd. Man siger, i den øverste del af tårnet, der fungerer det fint, så ligger boligerne og kigger ud over den her formidable udsigt hen over taglandskabet på vores egen karré. Men i den nederste del, der ligger de og kigger lige ind i ryggen på vores egen bygning. Så der foreslår vi simpelthen at dreje hele underdelen, sådan så boligerne kigger mod sydvest ud mod pladsen. Resultatet er sådan en form for vredent tårn, som har lidt samme formsprog, som man kender det fra sådan en mælkekarton, lige inden den er ved at brase sammen, når man skal smide den ud. Og resultatet, sådan rent arkitektonisk, bliver de her facetterede, trekantede gavlmotiver. Og faktisk her for enden kan man se det, der kunne minde om sådan en traditionel købmandsgård, altså sådan en spids gavl med sadeltag, som er ligesom en del af det her ellers moderne tårn. Det var så det lille tårn. Nu mangler vi kun de sidste 57.000 kvadratmeter over i den kæmpe store karré. Men det er jo et stort hus. Et meget stort hus. Faktisk er det så stort, at det står og vipper på kanten mellem at være en bygning og være byplanlægning. Altså et helt kvarter, som er opført på én gang som et hus. Og hvor arkitektur fremstår smukkest med enkle linjer og klare tanker, så fremstår en by mest levende med oplevelsesrigdom og overraskelser. Så det er på en eller anden måde sådan en paradoksal udfordring på en gang at skabe enkelhed og variation, at skabe forskellighed og sammenhæng. Altså på en eller anden måde at skabe en by i bygningen. Og der er man i dag blevet meget mere opmærksom på, når man skaber et nyt kvarter eller en ny bygning, at prøve at genskabe noget af den variation, man finder i den historiske by. Men hvordan genskaber man så den? Jo, man kan fx prøve at lave noget, som ligner den historiske by. Og derfor så har man nogle steder forsøgt at skabe Nyhavns tilsyneladende variation af forskellige bygninger, ved at få den samme arkitekt til at tegne alle boligerne, og så få nogle forskellige arkitekter til at tegne facaderne. Altså på en eller anden måde en eller anden form for kosmetisk variation, som ligger som sådan et 40 cm tykt lag uden på en ellers fuldstændig ensartet boligmasse. Man kender lidt sådan fra en westernby, hvor man har taget en masse forskellige facader og smækket dem op på nogle ens bagvedliggende barakker. Men vi er egentlig ikke specielt interesseret i den her form for falske forskellighed. Og måske er der ikke den store forskel på, om man bygger 30 meter til højre eller venstre.
Men hvis du bygger 30 meter oppe eller nede, er der en verden til forskel. Især hvis du spørger ejendomsmæleren. Men hvad hvis vi i stedet for at simulere forskellige huse ved siden af hinanden, lægger forskellige funktioner oven på hinanden, som en form for urban lagkage, hvor den enkelte aktivitet ligger aflejret oven på den næste. For eksempel så butikker og kontorer. De kan godt lide at have direkte kontakt til kunderne i gadeplan. De kan godt lide at have store sammenhængende etager. Og endelig så har de brug for dagslys, men de hader direkte solskin i øjnene eller på computerskærmen. Så derfor så foreslår vi at lægge hele erhvervsdelen nederst i bygningen. Omvendt så kan boliger, de elsker solskin. Til gengæld så hader de at ligge i stueetagen, hvor folk kan glo lige ind i deres lejlighed. Så derfor foreslår vi at lægge alle boligerne oven på erhvervsdelen. Men nu er det sådan, at butikker og kontorer, de har dybere etager end for eksempel boliger. Så hele vejen langs de nederste boliger opstår der sådan en form for sti eller taghave. Lidt ligesom man kender det fra kartoffelrækkerne ved søerne i København, hvor man har de her private forhaver og sådan en form for fælles vej foran. Så hvad hvis vi kunne lave sådan en moderne form for kartoffelrækker? Ved simpelthen at lave de nederste boliger til sådan nogle toetages kartoffelrækkehuse med egne forhaver og en vejsti, som forbinder dem, sådan så ungerne kan løbe ind og besøge hinanden. Så oven på kartoffelrækkehusene foreslår vi simpelthen at smide et lag af lejligheder ovenpå. Mere sådan klassiske lejligheder, men hvor den nederste lejlighed vel at mærke ligger i minimum 3. eller 4. sal. Og så endelig allerøverst foreslår vi 2 etager til med penthouse-rækkehuse, som altså både har forhaver og taghaver. Så nu har vi lavet sådan en form for lagkage, hvor de enkelte funktioner har fundet deres optimale hylde i forhold til deres behov og ønsker, som sådan en form for arkitektonisk symbiose. Men i masterplanen har man samtidig bedt om at få en direkte passage helt ude for Amager Fælled, hele vejen igennem karréen og op til noget, der hedder Hein Heinsens Plads. Så for at skabe direkte passage fra øst til vest, foreslår vi at slå knude på karréen, sådan så at vi omskaber den her firkantede karré til sådan et sammenhængende 8-tal. Og vi skaber 2 nye pladser, simpelthen ved at udvide fortorvet ind i bygningen, og skaber så en direkte forbindelse fra byrum til byrum i øst og vest. Som jeg sagde før, så er kontorer ikke så vilde med solskin, og hvor boliger for eksempel bruger energi på opvarmning, så bruger kontorer faktisk energi på nedkøling. Derfor foreslår vi i de 2 solvendte hjørner at simpelthen at trykke erhvervsdelen helt i bund i syd og over i vest. Og så til gengæld for at kompensere, så foreslår vi at løfte erhvervsdelen til et egentlig 4-etagers kontorhus. Samtidig så løfter vi så rækkehusene og boligerne, som ligger ovenpå, fra at være sådan kedelige nordøstvendte lejligheder, til at komme op i sydvestsolen, hvor de får en fantastisk udsigt ind over genboerne og taglandskabet ud til Amager Fælled, og bliver åbnet op for masser af sol fra syd og vest. Omvendt foreslår vi i det modstående hjørne mod sydvest at presse hele karréen næsten i bund, sådan så vi åbner hele den sydvestvendte gård og de lejligheder, der ligger ud til den, over for udsigten over Amager Fælled, og lade gården bade i eftermiddagssolen. Skal vi sige, de her 2 skævvridninger af karréen, som skulle til for ligesom at optimere karréen, sådan så at de enkelte funktioner kunne få sådan maksimal udsigt, dagslys og solskin, de bevirker samtidig, at vi at den her sti, som ligger foran rækkehusene, den hæver og sænker sig og bliver faktisk sådan forbundet til en sammenhængende bjergsti, som bevæger sig hele vejen op i det nordøstlige hjørne, får fat i den øverste del og fortsætter hele vejen op i toppen af karréen og herfra hele vejen ned i bunden igen. Hello, sweet pie. I'm really glad you could make it. I think we should get straight to business. Show me what you've got. It's all yours. Yes, boss, I'm under mine. I'll try to give you what you like. I can be soft, I can be hard. Let me do the be part.
mic again and give it your best shot. Yes, boss, I'm on the mic. I'll try to give you what you like. I can be soft, I can be hard. Let me do the beat part, please. Oh yeah, that's what I call sweet music. I really like what you're doing here. Yet, I think you're gonna have to work a little harder, baby. Just a little harder. Yes, boss, I'm on the mic. I'll try to give you what you like. I can be soft. Udover caféen, som ligger i det laveste sydvestlige hjørne i karréen, er alle husets fælles funktioner koncentreret i det punkt, hvor 8-tallet krydser sig selv. Som et lodret knudepunkt har vi lagt alle de forskellige sociale aktiviteter, fra festsal til gæsteboliger, til forskellige lounges, til en biograf og en tagterrasse, og bundet dem sammen med den her fællestrappe, som rikocherer ned igennem det indre tomrum, som en form for social tårn, som binder huset sammen fra kælder til kvist. Fra bypladsens butiksliv, over kartoffelrækkernes sociale liv, hen over lejlighedernes beboede balkoner, over penthousenes taghaver, til terrassehusenes forhaver, udgør husets en arkitektonisk idé, som afføder et orgie af forskellige rummeligheder, som pladser, gårde, trappegader og bjergstiger. Og hvor det offentlige liv traditionelt er stavnsbundet til at udspille sig på landjorden, fladt som en pandekage, og alt op efter er privatiseret, så åbner huset mulighed for, at byens sociale liv kan få lov til at invadere de højere luftlag. Oh la la. Here comes the B part. Broadway Nassau Street, J, the M, the numbers 2, 3, 4, and 5. High Street, Brooklyn Bridge is next. Stay clear of the folding doors.